Du bare sætter dig. Jeg river den der Premier Food-kontrakt i stykker. Hvorfor? Fordi jeg kan ikke bruge den til noget. Jeg vil ud af den. Okay. Men jeg har bedt om det her møde, fordi der er dukket noget op. Det er skattevæsenet, som har indledt en undersøgelse af dine konti i Hongkong. Hvad fanden snakker du? Ja, det er sikkert bare et anonymt tip, plejer det at være. Men det må være nogen, der har brug for at genere dig. Men vi er nødt til at omstrukturere din økonomi, så du kan få fat i pengene hurtigere, ikke? Prøv at høre, det er rigtig mange penge, vi taler om her. Hvad tænker du? Jeg tænker Spanien. Et holdingbolag. Jeg tænker et holdingselskab, der er registreret i Spanien. Måske investeringer i nogle luksusvillaer, som har hele verden som marked. För då är det naturligt att du är tvungen att flytta stora summor pengar över hela jordklotet snabbt. Mhm. Hvorfor Spanien? Ja, fordi de er bagud med digitalisering. Myndighederne, de sjusker med kontrollen. Frank? Jag tycker att det är en bra idé.